er der første fakta om mig. Hedder dig? Okay. Alle. Jeg hedder Katrine. Første fakta om mig. Jeg hedder Claudia. Okay, anden fakt. Dengang jeg var et halvt år gammel, fik jeg astma. Og mange anfald. Og det var faktisk særlig sjovt. Jeg kan ikke huske noget. Jeg kan bare huske, at jeg var 5 år, da jeg var i Baroda, så jeg spiste mega meget toast. Jeg elsker toast. Især når man er på ferie, så når der er toast, så bare spise til. Og så tredje fakt om mig. Dengang, når vi var på Rodos, der var jeg mega tæt på at blive kidnappet i nat. Fordi jeg skulle ud og have noget. Jeg gik bare sådan ud for at tage noget is eller sådan noget. Eller sådan, fordi vi boede sådan helt ude ved poolen eller sådan noget. Så skulle jeg sådan have noget at spise, have en is eller sådan noget. Så kom jeg, så var jeg så derude. Så var jeg sådan mega tæt på at blive sådan væk eller sådan noget. Sådan, fordi jeg skulle have toast og noget is. Kidnappet? Hvordan? Ja, så kom der en eller anden person. Så min mor, hun kom så ud. Så tog hun mig så ind igen. Og så nåede jeg ikke at blive kidnappet igen. Kom så blive færdig med dit fakt. Okay, så dig. Du har kun lavet 4 i listen. Nej. Ja, så dig. Så lav alle. Nej, du laver nu. Okay. Første. Ja, jeg hedder Claudia. Jeg kommer fra Polen. Tredje. Da jeg var lille, meget lille, så skulle jeg køre her til Danmark med min mor og andre folk. Så min mor, hun skulle på toilet eller sådan noget der, jeg ved ikke hvor. Så sagde alle i bussen, at de ville passe på mig. Og så dengang min mor hun kom tilbage, så var jeg under en hvordan hedder det nu? Bus med sådan en større noget, sådan der noget inde i den. En lastbil. Ja, en lastbil. Jeg var under en lastbil. Og så kunne den, og så fik de ikke, og den fik ikke lov til at køre, før jeg ikke gik derfra. Så kom min mor og sagde, kom Claudia, og så kom jeg bare over til hende. Ja. Alle sagde bare sådan, kom Claudia, kom. Jeg giver det. Og så gad jeg ikke bare, når min mor sagde sådan, kom Claudia, så gik hun bare ind. Anden. Det. Tredje. Så, nej, fordi fjerde, fordi jeg havde sagt det i tredje. Anden, at jeg kommer fra. At da jeg var lille, så faldt jeg ned fra et tag, en legehustag, og så smadrede mit knæ på 3 stene. Ja. Og så den sidste, da jeg var lille, her boede jeg stadigvæk herovre. Og hvor jeg derovre boede jeg. Så gik jeg ud og vaskede mine fødder, fordi jeg havde fødder i sand. Og der var glasskår, og så vaskede jeg mine fødder og var bare lige, for at det ikke faldt ned til det glasskår. Så faldt jeg ned til det glasskår. Og så havde jeg en mega stort ar på mine fødder. Mine forældre var, de kom engang til sygehuset. Vi blev hjemme, liggede min fod i vand, og så også i bare sådan en skål. Sådan det som der tilbage blod gik væk. Stop det. Okay. Hvorfor har du ikke spist op? Fordi jeg ikke spise mig. Jeg ikke kan spise mere. Hold kæft. Skal du bande til mig? Ej, okay, undskyld. Okay. Fjerde fakt. Femte. Nej. Faktisk 5, men okay. 5. så. Okay. Vel. Jeg kommer fra Danmark. Ej, hvor sejt! Jeg vidste ikke! Jeg troede, du kom fra Nordeuropa. Okay. 6. fakt om mig.
Jeg har ikke 12 pels. Hvorhen hun kan ikke få en hund. Bare en hund, som Men jo, du kan få en puddel, fordi puddel er sådan, ikke, eller, og nogle hunde, som der har, sådan, York, den hund, som jeg havde engang, den har ikke, pelsen har hår. Så det vokser, så skal man klippe det hele tiden. Altså, jeg kan godt være med sammen med dem. Puddel. Jeg kan godt være sammen med dyr noget lidt, eller nogle timer, eller sådan noget. Men så begynder mine øjne altså også mega meget klø. Hvis jeg får noget pels i øjet, eller hvis jeg får den næsen, så begynder jeg at nys, og mine øjne klør og alt sådan noget. Så det er ikke så godt. Okay, 7. fakt om mig. Da jeg var 11, altså sidste år. Nej, anden sidste. Nej, for 1,5 år siden cirka, der fik jeg sukkersyge. Altså 1'eren. Og det er faktisk ikke særlig sjovt, Claudia. Jeg griner ikke. Du er sådan... Det er faktisk ikke særlig sjovt for mig. Så giv mig mine briller. Du har ikke nogen briller. Jo, der. Det er mine briller. Men nu er det mine. Nej, jeg elsker bare sådan noget koldt. Okay, 8. fakt om mig. Hold nu op for fanden. Men du er dejlig kold. Så står niv mig ved. Men niver dig ikke. Ej, helst. Okay. Vi er hjemme hos hende der. Ja. 8. fakt. Så. Jeg kan godt lide at spille Sims. Nu stopper du! Ja, Sims! Alle! Yes, jeg havde ret! Jeg havde ret. Hun kunne elske Sims. Men jeg hader at se på folk spille det. Eller når hun spiller, det er sådan bare mega kedeligt, fordi hun sidder ikke, hun laver bare sit eget hus og sådan noget. Så hun sidder ikke sådan og siger, ej for helvede, hvor fanden skal hun hen nu? Og alt sådan noget der. Au. Jeg er bare sådan Sims. De har hænder, de er brugt kun til Sims. Nej. Du har også spist nudler. Ja. Der dufter stadigvæk en nudler på det. Jeg giver ikke. Du har sådan en helt sved i hænder. Fordi det skyldes sådan. Og så har jeg altså mega mange stickers. Ja, hun bruger den aldrig. Hun bruger ingenting herfra. Hun har helt vildt mange købt ting, men hun bruger den ikke engang. Jeg kan sælge den på et tidspunkt. Der er 9 ruller i sådan en. Det skal koste 100 kroner. Nej. Jeg tror kun den kostede 50 eller sådan. Nej, jeg tror bare, jeg fik ødelægget. Jeg ødelægger ikke sådan. Giv mig det! Ej, okay, jeg hader det. Se, hun har ikke engang brugt dem der. Jo, jeg har faktisk. Hvorfor var de så lukket? Fordi jeg lukkede dem. Ej, hun er smartere, end jeg troede. Og sådan en hest! En Pippi Langstrømpe hest! Den er fin, min lille hestehale der. Okay, er du klar? Kom nu. Det ligner, der er lort på den. Videre. Det ligner, Jeg vil også gerne sige det noget. ligner, der er lort på. Kom nu videre, jeg vil gerne. Okay. Hvad skal jeg mere fortælle om? Jeg ved ikke, noget som du hader for eksempel. Jeg hader kjoler. Det er meget Hvorfor har du svært. den så på? Det ved jeg ikke, fordi nogle gange så kan jeg godt lide dem. Nogle gange så har jeg bare lyst til at kjole på, men jeg hader dem for det meste. Jeg har det for det meste kun på, hvis det er en særlig begivenhed. For eksempel juleaften eller nytårsaften. Eller Du til havde fødselsdag. lige klubben på. Ja, fordi Den der det var et aftenklub. Det er altså en lidt særlig begivenhed, ikke? Og Begivenhed, bare fordi person, der var der. dig. Nej, en der Jeg starter havde med ikke M. kjole på. Jo, du havde kjole på. Hvad for en kjole? Den der røde en. Nej, jeg havde ikke. Jo, den der røde sorte en. Og den? Ja. Var den pæn egentlig? Ja. Det synes jeg. Du så pænt ud i den. Men bare ikke med det her hår, der stiger op. Kæft. Jeg kan da ikke gøre for, at jeg ikke gider at sætte mit hår pænt op. Se mig, jeg har bare altid pænt hår.
Men ikke altid. Om morgenen, i hvert fald ikke i Du skulle have set dit hår i morges. Det her om det er så sådan noget strittet. Ja, fordi jeg lavede mit pandehår vanille. Jeg vil se mit pandehår efter. Yeah. Så, undskyld. Så er mit pandehår. Ja. Bare lige det lidt rullet op. Okay. Okay, nu vil jeg hele tiden have det her pandehår. Det er irriterende lidt i øjet med. Okay. Skriv i kommentarer, om jeg ser pænest ud med det her eller pandehår. Eller ikke med pandehår eller med mine pandebånd. Vil du få se, hvad vi skal snakke om? Jeg kom så videre med de der Sims, eller hvad fanden nu. Den her video tager 15 timer. Okay, nu siger jeg, hvad jeg kan bedst lide. Først elsker jeg Sims, det er det bedste, jeg ved. Jeg elsker Sims 4, Sims 3, men ikke Sims 2. Jeg hader iPhones, men jeg har selv en iPhone. Videre. Man kan se hendes mave her. Au, stop. Tryk den ind. Okay. Jeg trykker ikke så meget. Og så efter. Så laver jeg mere. Flyt dig! Hun finder mig. Hun voldtager mig snart. Hun ringer. Sæt den på pap. Okay, nu det sidste, og så skal vi sige farvel og tak for i dag. Og like den her video. Like den her video. Kommentar. Like den, hvis de synes, den her bamsen er cute. Og hvis I godt kan lide regnbuefarver. Hvor mange bamser har du egentlig? Prøv lige at se, nu viser jeg noget. Jeg er klar til at se det. Fucking mange, det er så irriterende. Se, hvor mange bamser hun har. Så ses! Ses! Hej hej.